hede over gaden. Stemmerne for tus, mørke lyd. Vi spiller bold mod facaden. Så med et der ryger min dyd. Og Florida, ja, og Celestine, de siger, hvad skal du have, min dreng? Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Ja, ja, ja.
Og vi har glædet os ekstremt meget til at skulle underholde jer her de næste 12-13 timer. Jeg håber, I er klar til at danse en hel masse. Udover det skal I huske at gøre opmærksom på, at vi har en salgsbod med, hvor man kan købe trøjer, kasketter, t-shirts, en lille bog og et strygemærke, hvis man har lyst til at købe sådan noget. Og det er ikke særlig dyrt deroppe. Jeg tror, det ligger lidt forskelligt, men det er ikke så dyrt. Omkring de 100 kroner, tror jeg. Ja, sådan noget af den stil. Det er i hvert fald billigt. Og hvordan er det nu, det er, Vinnie, med det der har sat sig på tværs? Ja, det sidder lige her nede i halsen. Har det sat sig helt på tværs i dag? Ja. Vi skal i hvert fald spille en sang, der hedder Venus. Det skal vi nemlig. Og den kommer her. Ja, må vi se nogle hænder? Pin, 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 pin.
Tak skal I have. Jon, pattedyr. Pattedyr, helt bestemt. Stort et. Et stort et. Som svømmer i vandet og spiser kiks. Ja, det gør det her dyr i hvert fald. Shubidua har i hvert fald lavet en sang. Der hedder Van Valborg. Van Valborg, med damer og herrer.
Tak skal I have. Nu skal vi have et John Mogensen-nummer, der handler om at få lidt sand mellem tæerne. Vi er lidt tilbage i sommersæsonen. Vi skal have et nummer, der hedder To mennesker på en strand. Forstå. To mennesker på en strand, to hjerter i brand, sol, blæst, sand og vand. Yeah! En kvinde og en mand, en dejlig gryde i toppen af en klit, hvor de ligger sig sammen. En skøn oase for to mile vidt fra den nærmeste sted. Skille dem af. To mennesker på en strand, to hjerter i brand, sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand, hun rækker sin hånd. Vær så god. Tak. Han løsner et bånd. Hun siger på færdig nej til den gode gamle leg. Jeg skal lige finde et lidt bedre flik, så det var forbløftet der. Altså, kan du mærke gulvet gynger? Det synes jeg bestemt, jeg kan. Jeg er faktisk ved at blive en smule søsyg. Er du ved at blive en smule søsyg? Så er det godt, jeg husker søsygepillerne i dag. Har vi husket dem i dag? Ja. Du har husket dine? Ja. Har du taget med til mig også? Åh, oh, pis. Vi må håbe, Sonny, han kan klare den alligevel, så. Det er jeg nødt til. Vi skal ud og gynge i en lille båd, sammen med Bamse. Ja, og I husker at synge med, ikke også? Og hvis I nu laver bølgegang, så lover jeg at blive ekstra søsyg. Så synger vi med, er I klar? Føle mig glad, jeg kan føle mig fri.
Og det er skide fantastisk. Kom så. Jeg kan ikke. Vaccineret derude. Så
Det er nemlig sådan, at den næste sang her, det er sådan en lille kærlighedsballade, hvor man kan danse kinddans, hvis man skulle få lyst. Og det virker jo bedst, hvis man er vaccineret. Det er derfor, jeg spørger. I kan også danse med en ven. Jeg er vaccineret. Så må du gerne være med. Jeg er både vaccineret og velvaccineret. Aha, så det er velvaccineret kinddans. Det var det, vi skulle frem til. Det er det, vi skulle have. Stephen.
Ja, mine damer og herrer, jeg har den glæde her og fornøjelse at kunne. Jeg har faktisk en instruktør med på holdet i dag. Det er således, at hun skal vise jer, hvis I ikke kender den i forvejen, hvordan man danser Volvo B-app. Så skal der danses. Det skal der. Og I må gerne danse. Hvor jeg har lov at invitere Vinnie Vilstrup, og hun hedder Vilstrup til efternavn, og det er der en grund til, for hun er vild, når hun kommer på dansk gulv. Her kommer hun. Ah! Baby, vi var på den igen midt om natten.
den var cirka 3 meter mand. De sagde, gå nu hjem, men vi spurgte, hvor er det meter mand. Nu glæder jeg mig til at blive en gammel mand, så får jeg nok en værelse med ligesom med vand. Og der kommer strisserne med næppe på besøg igen. Midt om natten. Skaber, klædeskaber og så videre. Og så videre. Hvor skal vi tage... Jeg har det... Var det ikke lidt koldt her i dag? Det er meget køligt, faktisk. Det har været lidt gråt i dag, synes jeg. Jeg kunne godt tænke mig at komme et sted hen, hvor der er lidt varmt. Skal vi ikke tage flyveren så? Jeg vil foreslå Sydspanien. Åh ja, det havde faktisk glemt. Jeg tænkte, Grønland nok var varmere, men... Aha. Ah. Vil I med en tur til Costa del Sol? Så snart jeg så det ene gå af helvede til, var jeg pist væk over samme bjerge. Og der giver det nu fint i de danske koloni, med pension hjemmefra i reserve. På Costa, den solver solen, den danser. Danser, den danser. En inciterende flamingo i min swimmingpool. Har kikku været mit motto. Mit navn er Günther, men folk hernede kalder mig Otto. For øjeblikket
gamle pynter, men folk herne kalder mig Otto. For øjeblikket har vi det ærlige derpå Kostadelsol i vort nynazistiske asociale sammenhold. Men den dag russerne kommer, og det gør de jo nok igen, har jeg solgt min hasiende og købt en ny Californien. Lige meget hvor du er,
så velkommen her. Se nogle hænder. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen. Så skal vi have et nummer, mine damer og herrer. Synger jeg nok en anden sang? Det ved jeg ikke. Der hedder Sirenesang. Vi skal finde et andet end det der sidste nummer. Jeg tror, vi skal have andet raballer. Vi kan ikke spille den, jeg elsker her. Fordi det kan jo ikke rigtigt. Hvad fanden? Vi kan jo ikke rigtigt spille den, jeg elsker. Den er jo ikke rigtigt. Kun hvis du kan den. Jeg kan den ikke. Det er en fed sang. Jeg kan den. Sirene. Men Har du mistet dit gyldne håb, som du fik i gave ved din barnedåb? Og går du tomgang i en lukket ring? Og er du blevet til ingenting? Så kom og dans. Og se dem handle i det kolde krig med brugte biler og svingede lig. Så kom og dans denne dag til tonerne. Thank you.
det have. Så tager vi lige nummer, mine damer og herrer. Knæksten hedder Mr. Swing King. Og efter den, så holder vi en kort pause, og så vender vi selvfølgelig tilbage igen. Så husk nu at gemme lidt dansefeber tilbage efter os, fordi I er bestemt ikke færdige med at danse, vel? Nej! Godt! Welcome, ooh,
useless wing. Yeah. Tak skal jeg. Så holder vi lige en kort pause, og så kommer vi igen. Så husk at gemme på batterierne. Vi ses. Ja, det er et spørgsmål. Så er vi tilbage, mine damer og herrer. Vi tager en klassiker med Kjell & The Donkeys. Jeg ringer på fredag. Og Sonny glæder sig til at få lov at synge for jer. I sidste uge mødte jeg en nat, jeg var til en fest. En sød og yndig pige, der ligesom jeg var gæst. Vi dansede mange gange, ja hele denne nat. Jeg spurgte, skal vi mødes, så nu var jeg dig at. Jeg ringer på fredag, så ses vi på lørdag. Jeg kommer i bilen, lige så hurtigt jeg kan. Min to tager til vandet og slender i sandet, mens stjernerne lyser over by og land. Mit hjerte banker med disse tanker, og nu forstår jeg, der er kun en for mig. Jeg ringer på fredag, så ses vi på lørdag. Jeg kommer i bilen, lige så hurtigt jeg kan. Men hun var ikke der. Jeg tænkte, det kan være vi aldrig mødes mere. Men som i morges fik jeg en hilsen på en sms. Jeg åbnede den, og dette var alt, hvad pigen skrev. Jeg ringer på fredag, så ses vi på lørdag. Jeg kommer i bilen, så hurtigt jeg kan. Vi to tager til landet og slendrer i sandet, mens stjernerne lyser over by og land. Mit hjerte banker med disse tanker, og nu forstår jeg, der er kun en for mig. Jeg ringer på fredag, så ses vi på dag. Så hurtigt jeg kan. Ja, jeg kommer på scooteren, lige så hurtigt jeg kan. Og nu er det jo bilen. Ja, jeg kommer i flyveren, lige så hurtigt jeg kan. Så er der blevet efterspurgt en fødselsdagssang på Janni på 34. Ja, stort tillykke. Og ja, her kommer jo så en fødselsdagssang. Og hvem er det? Hvor er fødselaren hen? Må vi lige se hende? Hun er lige der. Det har hun allerede bemærket. Hun er lige der. Jeg har godt hørt, at man ikke peger for. Men hun har jo fødselsdag i dag, så det går nok. How old are you now?
og den kommer her. Går i stå, ring ud af sengen med solbriller på. Gør dagen til noget helt specielt. Du ved det godt, du kan jo selv. Se ind i spejlet og syg til dig selv. Vi fortsætter med historien om Johnny the Blues. It's showtime! Uh-huh. Uh-oh. I Californien.
Sunny the blues vender sig omkring. The little lady say, det var showtime, showtime. Damer her, det er ikke et dejligt forspil. Jeg har læst i en brevkasse, at det var ret vigtigt med et forspil. Nå, nok om det. Med det sagt, så vil jeg gerne have lov til at præsentere Morrison, Dylan og Elvis. Oh,
så har jeg den glæde og fornøjelse at skulle præsentere Flemming, mine damer og herrer, som kommer for at synge Hammer, Hammer Fedt. Og her kommer han, mine damer og herrer. Flemming! Jeg tror, han skal... Jeg håber, jeg håber, jeg triller det med ro. Tra-la-la-la-la-la. Jeg stod og griner fuglen, jeg bruger lidt så buge. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Vinden, den er god. For du tager med i to. Spil til hele verden. Og så lær den. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Det har en gummigen, og den er hammerfed. Den lukker under skoven, så lægte på den. Og lægte på den skætte, solens ro og bænden. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Det hammer, hammerfed, der kysser dig om lidt. Vinden, den er god, for du er ved i to. Smid det hele verden, også lær den. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Så har vi dag og dag. Det er til dag vi dag. Der var vi dag og dag. Stod vi som i timen. Der skulle være døg og lille. Jakob, du er ved til præsident. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Ved jeg, den er god. For du er ved i to. Spis det hele verden. Og så lær den. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Vinden, den er god. For du ser med i to. Smid til hele verden. Også lær den. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Herlig, herlig weekend, når vi ses. Yeah. Glemming, mine damer, jeg giver dem stor hånd. Sejt gået. Skal vi lige give ham en ekstra hånd? Jeg skal huske at komme opmærksom på, at hvis I får lyst og tid, så kom endelig over i vores bod og køb nogle kasketter, trøjer eller t-shirts. Måske også nogle klistermærker. Det er hvad der er tilbage. Det vil være lidt lavt derovre, så hvis man skal nå at have noget, så gælder det om at være ret hurtigt, tror jeg. Og det er Louise Gylden Kerne, der står klar og elsker at sælge. Hvad tager vi? Muffel i vore. Ja, ja. Se, du har taget. Han blev spurgt af Muffel i vore. Kan vi få det? Ja. Du kan... Vi skal lige have kendt. Det er meget pære. Jeg skal synge Muffel i vore. Den med superdur. Ja. Vi må godt tage billeder. Vi skal nok bare tage det helt roligt. Ja, det er mange mennesker. Vi har prøvet på sylderen. Tak for det. Har I spillet det her? Har I spillet på sylderen? Ja, det har vi. Prøv at komme på sylderen næste år. Det var meget sjovt at have med egentlig. Jeg har en hund med fire poter, en på hver sit ben, og bagpå sitter alle fast og vipper. Me.
på kvinder og kager, og jordbær for sjov. Men der er intet så skønt som en buffel i vår. Det tager vi igen. Du kan få kvinder og kager, og jordbær for sjov. Men der er intet så skønt som en buffel i vår. Tak for sammen. Giv ham en stor hånd, mine damer og herrer. Jeg fik ikke lige fat i navnet, men det var lige meget. Så fik vi den igen. Og så tror jeg, vi skal en tur til Venedig. Er det ikke rigtigt, Vinnie? Ah. Jo da, vi skal der ned og møde Luigi, skal vi ikke? Aha. Så længe vi ikke dør. Jeg vil sige, at jeg har fået meget bedre mad i dag end pizza. Jeg kan ikke finde dig. Derovre, tror jeg. Eller derovre måske. Oh, Luigi, ja, nu skriver jeg igen. Kan du huske, at du var min søde ven? Kan du sætte og kysse i gondolene? Og du tog mig kærligt på gavet. Skal du ud og vandre en tur, Sunny? Tja. Vi skal have fat i en lidt ældre sang, mine damer og herrer, der hedder Den Glade Vandrer. Okay. Det er noget med, man griner i et stykke, og der må I meget gerne grine med, og alt, hvad I kan. Det er sådan og en, vi er godt humør i dag. Det er sådan en, hvor der er en, der fører anden, og så går alle de andre efter rundt på gulvet. Er det ikke sådan, det virker? Jo, kongens ekstra efterhører. Nej, vi finder et eller andet. Ændre problem. Du skal nok få lov til den ene lyse land.
kender mig. Jeg tager den varsomt i min favn, og ondskab kende sig. Valerie, gæstesanger. Oh, my.
Giv mig en stor hånd, mine damer og herrer. Og hvad hedder han? Leif. Giv Leif en stor hånd, mine damer og herrer. Vil du lige hjælpe ham ned, Sonny? Der bliver han. Tusind tak. Desværre, det kan vi ikke. Men så ryster vi røven i stedet, hva? Bummelum. Solen skinner sparsomt på den rejsende mand. Det fiktive verdens parodi. Jeg tager den, der rejser natten væk, som makker ved mit bord. Sætter mig, låner hans fortæl. Gennem uberørte land, under månens stjålne vand. Under rimelige chancer, på tværs af verdens lov, som en tråd i hver en sang. Tak skal I have, mine damer og herrer. Når vi skal vælge lyset brænde. Ja, og skal vælge døren stå på klem. Så vi kan se, hvad det var, du ville. Så du er hos mig igen. Thank you.
Bum, bam, bam, ba, bam. Det skulle lige have været den nu. Vi finder os ikke i sås. Er der nogen, der vil med ud og slinger på Vestergade? Er det en ny breakdance? Ja, ja, masser af breakdance. Det kan vi godt lide. Candice? Er der nogen, der har ringet på i aften? Det skulle aldrig være en lille ring af guld. Det er faktisk ikke så ringe endda. Det er det. Ha, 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 ha. Brrr. En lille ring af guld med kærlighed fra mig. En lille ring, der viser, at jeg elsker dig.
vil alting ændre sig. Du rejste væk fra mig, men jeg skal aldrig nogensinde glemme dig. For de hvide blomster, som du fik en sommerdag, jeg føler stadig, hvilken herlig duft de gav. De lange lyse hår var ikke alt for mig. Nej, jeg skal aldrig nogensinde glemme dig. Igennem tiden har jeg tænkt så tit på dig. Jeg mangler kun et svar, hvorfor du tog fra mig. En lille ring af guld med kærlighed fra mig. Nej, jeg skal aldrig nogensinde glemme dig. Tak skal I have. Ej, ikke til. Nå. Sonny, kan du mærke det? Kan du mærke det? Ja. Åh, nej. Åh, ja. Okay, så. Der bor en dejlig steg. Hun går rundt der helt ude af bukser. Jeg lige noget fra mig. Hun går rundt med numsen varm. Hun går rundt med numsen varm. Hver dag jeg kommer hjem fra skole, går jeg hen forbi. Se om hun stadig er dig, ja det er kun fordi. Hep, hep, hå, hå, med numse mamma. Hå, hå, med numse mamma. Der bor en dejlig steg. Hun går rundt der i lude bukser. Jeg lige noget for mig. Hun går rundt med numse mamma. Hun går rundt med numse mamma.
skal I have. Vi er nu nået dertil, mine damer og herrer, og tak skal I have for øvrigt, ja. At vi er nået dertil, hvor vi skal helt op, der hvor der er en smule køligere end der i aften, og køligere end der er herinde i hvert fald, for jeg er ret hot. Skal vi til Grønland? Nej, vi skal højere op. Vi skal et sted hen, hvor der er nogle bjerge. Som vi skal sidde på? Faktisk noget alpehalløje. Aha. Jo, lukke. Det er oppe, hvor hyrderne jodler. Ja, sådan noget. Your lady! Så det skal lige hjem og øve på alle sammen, og så tager vi den næste år. Ej, hvad det hedder. Her kommer Shubiduas Står på Nattetop, et medley, hvor vi har sat nogle flere sange sammen. Jeg ser, hvor mange af dem I kender. Så syng endelig med. Og det er altså vores sidste nummer for i aften, så med dem vil vi også rigtig gerne have lov til at sige tusind tak. Tak for at så meget være på. Tak til personale og så videre, fordi de har været så søde og holder os fugtige. Aha. Og med det. Vi holder os ikke på det tørre. Nej, det har vi sgu aldrig gjort. Hvad det her kommer, står på den top.
huset til kultur og stolst. Egentlig er det Lulu, der er vild med Van Gogh. Og jeg forstår ham ikke, og jeg synes han var pjok. Så han er gået hen og skærer sit øre af. Bare fordi, at man er sur en dag. Jeg siger Lulu, Lulu, lad mig gå. Jamen, det kan da godt være, at vi kan finde en ekstra en frem til jer. Kan vi virkelig godt det? Jeg tror, vi skal til Aalborg. Aalborg? Ja, er det ikke der, Rabalderstræde ligger? Nå, det kan da godt være. Er der nogen, der kommer fra Aalborg? De kigger alle sammen på hinanden. Nej, det er der ikke nogen af os, der kommer. Nå, vi har hørt noget om, at Rabalderstrædet ligger i Aalborg. Er det rigtigt? Er det ikke den, de mener? Er det ved siden af Jomfru Anegade eller sådan noget? Ja, jeg tror faktisk, det er den, de mener. Det er måske den. Det er det, jeg tror det. Det er noget værre ballade deroppe. Men ja. Skal vi tage den? Jeg synes det. Så spiller vi Rabalderstrædet, mine damer og herrer. Og tak for i aften. Så ud.
tomme lommer. Og den aller sidste brænder bag os hjem. Er der ikke flere drømme, og gaden ligger ydet til. Men når lykkelig fra den tændes, så hænger vi sgu på den igen.
Tak skal I have. Tak for en sød måde at være på. Kan I have en fortsat god aften. Vi kan tage Proud Mary eller sådan noget. Ja, ja, lad os med. Aller sidste. Vi slutter af på toppen, mine damer og herrer. Det her, det er absolut det sidste nummer. Yes. Jeps. Ej, jeg kan hvad godt det hedder, Ja, hvad så? Vi har en rigtig Tina Turner herovre ved siden af os. Og hun skal synge... hun skal synge nummer, mine damer og herrer, der hedder Proud Mary. Lige præcis. Jeg tror godt, I kender den, når det endelig kommer på. Turning.
rolling, rolling on the river. Skal vi gøre det igen? And we rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, rolling, rolling on the river. Og fortsat god fest. Det var alt for os. Tak skal I have.